Godmorgen. I dag så skal vi videre til Sälen i Sverige. Men inden vi kan gå i gang med ski og bare have det sjovt og hyggeligt og dejligt, så skal vi altså først lige køre i 4 timer. Med løg på. Jeg har lige fundet ud af, at der har været et stenskred på en norsk motorvej, som nu gør, at vi skal køre en halv time mere. Men mens vi lige gør klar, så kan jeg lige vise dig nogle af billederne fra i går, som ikke lige kom med i videoen. Så er vi klar. En virkelig smuk tur, men det er lidt svært at se på kameraet på grund af alt det dug på vinduet. Men klokken er faktisk blevet ret mange. Vi har været ude, det kan I nok også se på mine kinder. Og nu skal vi have aftensmad. Det er sådan, at hvis man er til Faxe, så kan jeg fortælle, at der er 4 sådan områder her. Og vi bor i Tannådalen. Okay, det var det. Men nu vil jeg sige godnat. Og nu godmorgen. Netterne går utrolig hurtigt på YouTube. Let's go! Woohoo! Så er vi altså kommet tilbage i hytten. Og nu vil jeg sige godnat. Og nu godmorgen. Vi skal altså ud på ski allerede klokken 9 i dag, så vi har lidt travlt. Så, let's go. Så er vi kommet tilbage i hytten, vi har spist aftensmad, og så vil jeg egentlig gerne sige tak for, at du så med på den her video.